Hvornår har du sidst tilladt dig selv at være flirtende, flabet, fræk og forførende? Måske det er længe siden, at du sådan har mærket den der brusende fornemmelse i kroppen som kvinde, hvor du godt kan mærke, uff, der er lige lidt ekstra energi. Og måske du har sidst har gjort det, da du havde fået 4 gin og tonics i byen, og dagen efter vågnede op og tænkte, nej, det kan jeg slet ikke tillade mig, fordi jeg er for meget, jeg er for vulgær, jeg er for billig, jeg er luder, jeg er alt muligt andet. Det kan være, du har tænkt alle mulige tanker omkring dig selv dagen efter. Det er i hvert fald den klassiske, jeg hører fra rigtig mange kvinder, når de endelig begynder at folde sig lidt ud. Jeg kommer til at være i Aarhus og i Aalborg med en danseworkshop, som handler om lige præcis det her. Det er en danseworkshop, som har feminitet og sensualitet i fokus. Og så har vi et tema, der hedder skyggesider den her dag. Det fungerer på den måde, at det du får ud af workshoppen, er, at du kommer til at lære noget om, hvad er feminin energi for en størrelse? Hvad er skyggesider? Du kommer også til at blive klogere på, hvad er dine skyggesider på femininitet og sensualitet? Altså, hvad er det rent personligt for dig, der forhindrer dig i at folde dig ud super feminint, sensuelt, frækt og forførende? Og så får du mulighed for at arbejde med de her elementer i et rum, som er helt trygt, hvor der ikke er nogen andre mænd, hvor der bare er kvinder, og som er 4 timer designet til dig. Du skal ikke danse i 4 timer. Du behøver ikke at være fræk og forførende, inden du kommer, men jeg vil sige, at der er et overhæng med risiko for, at du er lidt mere flirtende, når du går derfra. Og så vil jeg glæde mig til at tage dig med i et rum, hvor at rigtig mange har nogle ret vilde resultater, når de går derfra. Vi ses den 5. december i Aarhus og den 22. november i Aalborg. Begge gange er det fra 17.30 til 21.30 i nogle super lækre, smukke lokaler, som varmt omfavner dig til en aften fyldt med feminitet og sensualitet. Vi ses snart.